Og så er der det økonomiske. Og det økonomiske er også ret vigtigt. Det er jo, at dit team elsker jo at handle ind. Fordi ofte så er det jo unge piger, som ikke ved, hvad det koster at drive sådan et sted her. Og holde vand og sand og lys og varme og holde hestene fodret. Kom, kom Basse, skridte. Hold dem fodret og hold dem pæn i pelsen og fedt. Det koster jo, ikke? Kom, Trave. Trave, kom. Kom. Trave. Det koster at holde dem økonomisk fedt. Stævner, lastbilen er dyr at have. Alt er dyrt, ikke? Så skal der en ny pære i. Ej, vi køber lige en ny lampe, eller vi køber 10 transer. Vi køber lige 10 pelse. Puff til grimerne. Altså, de tænker ikke over, hvad det koster. Og derfor er det også rigtig vigtigt, at man selvfølgelig giver sit team det, de har brug for, men man også holder den her stil i sin virksomhed, at man kan ikke bare købe, hvad man vil, og det koster penge det hele. Og man kan godt genbruge ting, når de skal have grimerne på, jamen så genbruge og klipse af og købe en ny kabin her og klipse på, ikke? Også så have pæne grimer, når der kommer kunder. Kom. Get. For det er ikke bare sådan at købe ind, fordi det er på de små ting i driften, man kan spare rigtig meget, hvis man har styr på det som leder. Og som hestepige, så skal du kunne det også. Over and out.